Loot. Har du noget? Okay, jeg har... Okay, jeg har okay meget. Ja. Løb. Få det der armor på der. Okay, løb. Nej, jeg kan lave et iron sword. Victor, iron sword. Nej, der var en, der smadrede. What? Han smadrede lige crafting tablet. Hvad skete der? Det kan man jo. Hex. Udover pile og læg. Lol. Hvor lægger du? Ja. Sygt. Okay.